Hvor har du været? Du har været op inden natten. Jeg var bange for, hvad du kunne finde på. Jeg skulle lige før jeg ringede til politiet. Jeg ved, jeg har opført mig som en idiot, ikke? Men du skal vide, hvornår et ægteskab, det kommer i første række. Det er for fanden. Jeg vil kæmpe for, at vi bliver sammen og får et godt liv igen. Du kan gøre, hvad du vil. Vi hører sammen. Dig, mig og barnet. Det er jeg ikke så sikker på mere. For helvede, for fanden. Hvordan vil du have, at jeg skal kunne stole på dig? Jamen, jeg lover dig, jeg... I går aftes, der fortalte du mig, at du var forelsket i en anden kvinde. At du ville skilles. At du ville flytte sammen med hende. Du var ved at finde lejlighed. Så får du at vide, at jeg er gravid, så ændrer du fuldstændig holdning. Ja. Hvordan vil du have, at jeg skulle tage det alvorligt? For et par uger siden, der fortalte du mig, at du ikke havde været mig utro. Det er sandt. Vil du have, at jeg skal tro på, at du ikke har været i seng med den kvinde, som du indtil for et par timer siden var forelsket i? Nej. Svar dog! Jamen... Ved du, hvad man kalder sådan en som dig? Lystløgner. Du er syg i hovedet. Jeg har været sammen med hende. En gang. En gang? Det er den eneste gang, jeg har været utro. Hvordan vil du have, jeg skal tro på det? Jeg ved godt, det lyder åndssvagt. Ved du hvad, Niels? Du skuffer mig sgu. Hvor er den store taske? Helle. Hvad? Er det i orden, du får pengene i eftermiddag? Hvad for penge? Skulle du ikke låne 5.000? Nå jo, det er da helt glemt. Har du lagt mærke til, at jeg ikke har spurgt dig, hvad du skulle bruge dem til? Jeg prøver at lade være med at blande mig. Giv dig luft. Jeg er simpelthen så glad for min ring. Det må have kostet en formue. Lille formue. Hvad så med pengene? Skal du låne dem eller ej? Mhm. Jeg er glad for den, uanset om den kostede 50 eller 50.000. Godmorgen. Morgen. Nå, du skulle vel aldrig være her for at høre, om jeg vil synge? Nej. Det var ærgerligt. Jeg vil gerne. Mener du det? Så kan vi jo godt begynde at øve. Jamen, så tag det her og lyt til det. Så kan vi øve hos mig efter frokost. Okay. Lyt lige en ekstra gang til nummer 2. Den kunne godt trænge til at blive peppet lidt op. Jeg skal gøre mit bedste. Vi ses. Fedt. Sig, hvad jeg skal gøre for at få dig til at ændre mening, Helle. Jeg elsker dig. Jeg har været en idiot. Jeg fatter simpelthen ikke, hvad du kunne holde mig ud i alle de år. Jeg ved godt, at... Helle, for fanden, jeg er skide flov. Du må ikke forlade mig. Vi skal have et barn. Sammen. Hvem er hun? Nej, glem det, det er ligegyldigt. Jamen, jeg vil gerne fortælle dig det. Det behøver du ikke. Jeg ved godt, hvem hun er. Du må ikke se hende mere. Aldrig. Bliver du så? Jeg vil overhovedet ikke diskutere nogen som helst form for fremtid med dig, før du har gjort det forbi med hende. Så gør det nu. Selvfølgelig, det er klart, skal jeg nok. I dag. Mener du virkelig det? Vil du have det skriftligt? Nej. Selvfølgelig ikke.
En romance eller affære, eller hvad det nu er. Jeg må se at få ryddet vejen her i formiddag. Så har du gjort det. Jeg kom ned på hospitalet og spise frokost med mig kl. 13. Kom nu. Okay. Jeg har forstået. Hej. Har jeg ventet længe? Er det det? Det er bare cider, men Fint. vi kan skåle alligevel, kan vi? Ja. Vores første rigtige dag sammen. Ja. Var det hårdt? Hvordan gik det? Hvad sagde hun? Er Christina her? Jeg skal snakke med hende. Behøver det at være lige nu? Der er en del arbejde, der venter. Nå, Vi kan snakke sammen senere, okay? sig mig, fik du snakket ordentligt med konen, eller? Jeg er skide travlt, Janni. Der kommer nogle frosne kyllinger. Okay? Men jeg skal nok finde et hul lidt senere, okay? Det gik ikke helt efter planen i aftes. Har du tid et øjeblik? Ja, selvfølgelig. Kom ind. Jeg har lige snakket med Niels. Han sagde vel noget i stil med, nu går jeg direkte hjem og gør mit ægteskab forbi. Og så skulle han bare lige have et sidste lille knald, sådan for gammel venskabs skyld, ikke? Hvorfor snakker du altid så grimt om Niels? Hader du ham? Nej, han irriterer mig bare. Hans højre hjernehalvdel ved ikke, hvad den venstre foretager sig. Typisk for mænd. Ved du hvad, nu skal jeg sige dig en ting. Niels er slet ikke så sød og rar, som du går rundt og tror. Og Helle, du kan aldrig slippe på ham. Du har virkelig været uheldig. Drop ham. Du finder snart en anden. Hvad vil du gøre, hvis du var i Helles sted? Du bare lader ham vade ud af døren. Efter alle de år. Nej. Nej, du. Jeg kender ham. Han vader rundt som katten om den varme grød. Jeg har ikke tid lige nu. Vi snakkes ved senere. Og ej, jeg kunne altså ikke sige det. Eller, jeg er så forvirret. Mænd er som en åben bog. Han vil udskyde det hele tiden. Altså, han vil gerne have dig, samtidig med, at han har hende den anden. Smart og praktisk. Sådan er det, min lille ven. Og nu skal du på arbejde. Gud, hvor er han dog latterlig. Vi må heller lige tjekke, om han har modtaget noget nyt e-mail i dag. Synes du ikke? Jesper, lad nu være. Prøv at komme og se, det er for vildt. Synes du virkelig, det er så fedt at rode i andre folks computer? Husk, at du har lovet at købe nye pakninger til badeværelse på vej hjem. Prøv at se, hvad han skal købe dem til. Isabella. Jørgen Hals kone hedder det ikke Isabella, gør hun? Så mystisk. Jesper, sluk den. Hvad laver I her? Gør rent. Hvem har sagt, at I skulle gøre det? Vi har fået besked på, at vi skal vaske gulvet. Jeg er ikke beskidt, og jeg er travlt. Rut, ud med jer. Tumpede sommervikar. Ja, luk døren!
Nå, hvad bliver det til? Er der ikke noget, du skal fortælle mig? Har du gjort det forbi mig, ikke? Fortæl nu, hvad skete der? Ja, der er sgu ikke så meget at fortælle. Det blev så underligt. Forkert det hele. Er hun klar over, at det er forbi mellem jer? Det var et dårligt tidspunkt, ikke? Der var en masse andre mennesker. Det ville simpelthen blive for pinligt. Men jeg skal nok sige det til hende. Det har jeg jo sagt. Nu bliver jeg skide ked af det. Jeg vil ikke fortælle hende det foran alle de andre mennesker. Altså. Nej, hvor betænksomt. Helle, jeg skal nok fortælle det lige så snart jeg kommer. Kæft, hvor er du finfølende. Ligesom i går, da jeg havde lavet en lækker middag, ikke? Det ragede der en høstblomst, om der var noget specielt, jeg ville fejre. Du kan ikke engang grænske din lille hjerne. Spørg om, hvorfor jeg var så glad. Om jeg måske endelig var blevet gravid. Du gør det forbi med hende i dag. Ellers skal du overhovedet ikke gøre dig nogen tanker om at komme hjem igen. Nogensinde. Camilla, vent. Hvad gør du med pengene? Har du fundet på noget? Jeg vil godt hjælpe dig. Det er altså for sent nu. For sent? Hvorfor det? Jeg har været en tur hos pantelåneren. Pantelåneren? Hvad lavede du der? Ja, hvad laver man normalt hos en pantelåner? Nå, du vil ikke pansat noget af mit grej eller fars bil? Nej, selvfølgelig har jeg ikke det. Camilla, det var en joke. En eller anden har du vel pansat? Min ring. Anders' ring? Du er da ikke rigtig klog. Han går sgu da i selvsving, når han opdager det. Hvad fik du for den? 10.000. 10.000. Og dem skal det røvhul her? Ja. Det kan du da ikke mene. Hvis du havde lånt mig pengene, så var jeg måske sluppet for det her. Nå, så nu er det også min skyld, at du er fandme langt ude. Undskyld, Oliver. Men jeg ved fandme ikke, hvordan jeg skal kunne overskue det her. Hvis jeg havde en revolver, så skød jeg svinet. Okay, søster, nu tager vi det lige roligt, ikke? Hvordan fanden slipper vi ud af det her? Aner det ikke. Og ved du hvad? Lige nu der er det vigtigste, at du skaffer den ring tilbage. Ellers så slipper du snart for at se Anders. Hej. Hej. Skønne. Hey, hvad laver du? Du kan jo prøve at se efter. Tak. Så billigt slipper du ikke. Hey. Tager du dem af? Tag dem af, Camilla. Hvad vil du sige til, hvis jeg tog gummihandsker på, hver gang vi elskede? Eller det er måske en ny sexleg? Hold op, Anders. Camilla, tag dem af, de grimme. Okay. Hey. Hvor er ringen? Camilla, hvor er ringen? Jeg er tilbage om et øjeblik, ikke? Another stranger's face. People I know only bore me. They never can take your place. Ja, noget lille. 'Cause I can hear your heartbeat. Your whisper in the air. Trying to forget, but I still find you in everywhere. Gå op der. Ja. Det gik da meget godt. Det første forsøg. Jeg tror, det bliver godt med dig som kor. Tror jeg også. Det er min sidste chance.
nu op. Det er far til. Altså, hvor mange tror du får en pladekontrakt første gang, de prøver? Jeg er i hvert fald glad for, at du gider være med. Selvfølgelig. Skal jeg prøve igen? 2, 3, 4. Ja. Okay, så er det altså i orden, at jeg hæver min kassekredit med 10.000? Fint. Ja, mange tak. Jo, jeg kommer ned og skriver under. Ja. Farvel. Nå. Hvor er ringen? Du har ikke solgt den, vel? Nej, Anders, det kunne jeg sgu da ikke finde på. Det var også kun for sjov. Man sælger jo ikke sin forlovelsesring, vel? Camilla, hvor er den? Anders? Ja? Nu må du ikke blive sur. Lover du med det? Hvad skulle jeg blive sur over? At du har solgt den? Hold nu op. Du må ikke blive sur. Ja, hold så op med det pjat. Hvad drejer det sig om? Der er nogen, der har stjålet ringen. Den er væk. Det var da voldsomt så kod, du er. Har du drukket igen? Nej. Jeg skal synge sammen med Oliver til koncerten. Det er svært. Vi mangler en korpige, før det bliver rigtig godt. Hvad med mig? Love me tender, love me true. Jeg er bassen. Fanden, jeg har været verdensberømt. Næsten. Jeg har sunget i kirkekor. Pis med det. Hvorfor spørger I ikke Janni? Jeg ved, hun har sunget i flere bands. Janni? Ja. Er det rigtigt? Ja, du skal bare ikke gå ind til hende lige nu. Jeg tror, hun er helt nede i kulkælderen. Niels? Nu er jeg jo temmelig diskret, Annette, men hvis du lige præcis nævner det navn, så tror jeg ikke, du går helt galt i byen. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre for at få hende til at glemme ham. Hvis jeg var hende, så havde jeg hamret ham ind. Det er jeg sikker på, at du havde. Han skal have en lærestreg en gang for alle. For ellers lærer han aldrig at holde nalleren for sig selv. Og det skulle komme fra dig. Pas du hellere på. Den tid ligger ikke langt væk, hvor jeg får lyst til at lege med en af kvinderne her i Ebæk. Og det bliver ikke kedeligt, kan du tro. Forresten skal jeg ud og lege med en lige nu. Hej, Sofie. Hej. Hvor hyggeligt. Ja. En cola. Tak, men du behøver altså ikke at give. Jo, det har jeg lyst til. Og hvor glad jeg blev, da jeg kom hjem. Jeg krammede min moster og spurgte, om jeg havde drukket. Jeg synes også, det er smadret dejligt, at vi er blevet venner igen. Ja, ikke fordi hun har mødt dig, men hun har hørt om dig. Godt. Hun kan faktisk også være helt sød. Har du fundet et sommerferiearbejde? Desværre er der ikke nogen, der tror på min enorme kapacitet. Du skal nok finde noget. Hvordan går det med dig, Jesper? Det er så vanligt, du ved. Vi går rent sammen, og så roder vi lidt med computer. Ikke det mest ophidsende. Hvorfor går vi ikke ud sammen alle tre? Det tror jeg ikke, Jesper ville synes var en særlig god idé. Jo, jeg giver. Der er mig og Jesper og Adam. Du ved... 4 er bedre end 3. Jamen, du ved også godt, hvordan Jesper og Adam har det sammen, ikke? Det kommer ikke til at fungere. Jo, det gør det. Du kan sige dig selv det, men det er en dårlig idé. Hvorfor kan vi ikke være gode venner alle sammen? Det er ikke til at holde ud med det der, altså. Vi to kan lave noget sammen. Okay. Strandcaféen, jeg giver. Du behøver ikke at give, jeg har selv penge. Jeg betaler, okay? Hører du dårligt? Okay. Der har vi jo min lille fe. Her er pengene. Hvilken garanti har jeg for, at du ikke kommer om en måned og forlanger flere? Garanti? Du vil have garantier? Jeg vidste, du er en smart pige.
Der er jo ikke 50.000. Det var det, vi aftalte. Ja, nu kan det være ligegyldigt. Det er jo ikke ligefrem penge, de vil have. De vil have morfin. De er sgu ligeglade med sølle 25.000. Men jeg går ud fra, at de her penge betyder en hel del for dig. Ja. Så skaff noget morfin. Så får du pengene tilbage. Du må undskylde, Camilla. Jeg er ked af, at jeg skulle udnytte mine bedste venner, men jeg er helvedes presset lige nu. Forstår du det? Har vi en aftale? Gå i helvede selv. Der er lange ører alle vegne.